Okay. Ja, Elisabeth. Hvad er I ved at lave? Vi er ved at lave. Vi er ved at bygge en racerbane. Og den skal blive særlig stor. Og hvor kommer det der pap fra? Ja. Hvor kommer det egentlig fra? Det er fordi, vi er ved at få lavet badeværelse. Og så er det blevet dækket af. Og så kan man jo lige så godt bruge det til at tegne på. Så lige nu er der ved at blive tegnet konturer til selve banen, som jeg har tegnet. Og så skal den bare gøres mere tydelig. Og så sidder Tristan klar til at smide nogle biler på. Vi skal ikke begynde at tegne nu. Hvorfor? Vi skal tegne streger op.